som kaster store ting efter dig, som for eksempel sådan sodavandsmaskiner eller skilte? Nej, det er det, der kaster med tingene. Jeg plejer selv at lægge ting ned. Jeg vil nok sige det samme til nummer 1. Så, hvordan har du det med kvindehoveder i runde glaskugler i formalid? Hvad hedder det? Formalid? Formaldehyd! Jeg kan ikke sige det! Formalid! Ja, det hun sagde dernede. Der. Ja. Det lyder da meget cool. Hvis de døde alligevel, så er det vel lige meget. Det er nok være lidt hyggeligt. Hvad? Det er nok være lidt hyggeligt. Så, 2 sekunder et øjeblik. Hvordan ville du have det, hvis jeg bare var sammen med dig for at udnytte dig? Så vil væggen nok få et ansigtsaftryk. Det vil der nok komme lidt af et jordskælv ud af. Altså, der er mange, der gør det. Sådan. Den er svær, men jeg kan godt lide, at der er sådan lidt spice i mit forhold, ikke? Jeg tror, jeg tager nummer 1.